Han sidder helt stille. Så du kan bare tage herover. Ja, og så løsner du. Ja. Ja. Og så skal du bare rykke af den snor dernede. Så gør vi sådan. Så skal vi lige have luft under vingerne. Hvor var den? Så ryger den. Det gik godt nok hurtigt. Kom nu, ikke ud til bilerne. Og ikke ud over motorvejen. Det kan vi ikke lide, det der. Ej, for satan. Hold nu kæft, det var løgn. Ej. Det var en god fugl, der gik der. Det var en skidt dag. Oui. C'est la vie. C'est la vie. C'est...